Hvad så sammen, og velkommen til en ny vlog. Det er i dag den 2. september. Det har været en vild sommer, det har det. Jeg ved ikke lige, men om vi kan få et lille recap på sommerens trabasser. Ret vildt den her sommer her. Gode minder er blevet skabt. Nu er det back to basics, det er tilbage til hverdagen. Jeg skal til Aarhus i dag, fordi jeg skal ned og besøge. Det var faktisk meningen, jeg skulle streame med min træner, personlig træner Maxa. Jeg er lidt gået i stå i det forløb der, men det er fordi, at det har været sommer, og jeg har nydt rigtig mange fadøl, og jeg har nydt rigtig meget gode menneskers selskab. Så der er ikke bare så meget tid til træning, plus at man får ikke så meget ud af sin træning, hvis man drikker sig hegnet hver dag. Jeg skal ned og træne med ham, og vi skal træne i dag, og vi skal træne i morgen, og det bliver godt. Og så kan I få lidt inspiration til træning, I kan følge med lidt i, hvad vi skal spise. Og der er vist også Aarhus festuge den her uge. Det ved jeg ikke så meget om, men jeg hørte det vildt. Og jeg har sagt til mig selv, at jeg skal drikke. Jeg skal til LA her om 2 måneder. 2 uger faktisk. Og der vil jeg godt have et pøl derovre, men ellers har jeg sagt til mig selv, at jeg ikke skal drikke. Hvad der sker i aften, det ved jeg ikke. Eller i morgen aften må det så være. Fordi min kammerat, han spiller i Aarhus lørdag. Så det bliver spændende. I hvert fald, jeg har også fået lavet rigtig mange fede ting ved lejligheden, men jeg vil egentlig godt lave en lejlighedstur, så jeg synes, I skal lige smide et like og en kommentar på den video her, hvis I godt vil se en lejlighedstur, fordi det er blevet så pænt herinde. Det er blevet så nice. Så og jeg har den her pult her. Bam bam. Den skal jeg også med ned til Maxa i dag, fordi at jeg tænkte, at han har sådan en hjemmespa, og han har også fået nyt hus og alt muligt lækkert. Så det glæder mig til at se. Det går godt i firmaet for ham. Det er rigtig nice. Jeg skal faktisk til at smutte nu her, fordi at min aftale, at jeg skal være nede kl. 14, og jeg har cirka en 2 timers køretur. Ah, 1,5 times Aarhus. Det er 2 timer til Kolding og sådan noget der. Det ved jeg, 1,5 time. Ved du, jeg har faktisk en god tid. Glem hvad jeg sagde. Jamen i hvert fald, jeg skal have pakket. Jeg skal køre en overnatning ved Maxa. Lad mig få pakket en gang. Sådan der. Jeg fik lige skiftet bukser en gang, fordi at jeg godt mærke, at de der lange bukser der, det skulle jeg skulle blive for vant til shorts. Så helt løst og bare man bare kan gå ind. Jeg har fået pakket en taske der, computer, nogle strømkabler, headset til pulten der, og så har vi selvfølgelig en bedte der lige så i gang. En sportstask og en pose med noget skiftetøj og sådan der, og så lige noget lidt lækkert til ansigtet og alt det der, men du skal have med. Så vi er klar til at smutte ned, men ved du hvad man skal have, eller hvad man skal have. Det er den dyre hylde det her op, mand. Vi skal dyrke motion i dag, så vi kan godt tage en med sukker i, det er fint. Så er man sat med komme ind i indkørslen, og der står hans bedte Tesla Performance der. Den kan jeg altså godt mærke, den skal jeg lige have en tur ind, når vi skal op og træne. Hvad så, fyre? Hvad så, chef, mand? Velkommen til, mand. Vel, vel. Ja da. Og lige en happy dog. En doggy. Så har jeg sat med hver gang med at trylle her engang. Jeg har lige lavet sådan en lille SoundCloud playlist der engang med nogle mixes, jeg gerne vil spille. Så det er dem, jeg tænker at lave et SoundCloud mix af. Hvis det går godt, så er der link under videoen til det mix. Hop ind og stream, hop ind og hør det. Der bliver smæk på, det lover jeg. Yo, musiksmag! Og vi har fået den totalt gode idé, at vi snakker faktisk om at lave grillmad, men jeg tænker også lige grillmad. Det er bare ikke så, det er bare sådan så danskeragtigt, og det er ikke så lækkert, men rispapir med alt muligt spændende i. Vi snakker rejer, og vi snakker kylling. Asian sensation. Jamen det er faktisk totalt god meal prep. Du er nødt til lige at altså jeg tror vi er i gang med at lave totalt vild kostplan i det her. Det er... Fordi jeg tror du skal lige slå makroen op, for jeg tror også at de spiller 100. Så er der fandme menu, mand. Vi har en omgang stik kyllingebryst der. Vi har nogle rejer, der forhåbentlig er lavet rigtigt. Så er en masse grønse her. Sådan noget den bare der på. Så skal man bare lige dyppe det her papir med vand og så. Det er fandme nemt. Ja, det er fandme easy. Nu er lige sådan en lille, der er ikke så pæn. Nå, fed taske, mand. Hvor får den fra? Tak, protein. Ja, tak. Ja, tak. Nu er det ind og fucking dødløft 5.000 tons. Fandt med fint arrangement ind i alt også. Powerhouse. Start med squat. Nu er den åben, mand. Sådan der. Hey, det er kort af det hele. Ja. Farligt fint. Og så langsomt ned her. Ja, tak. God dybde. Gerne lidt langsommere ned. Sådan der. Ja, tak. Og kæmpe lifehack til jer, der sidder med der. Den her fodposition. Den sørger for, at man kan komme lidt dybere ned. Ja tak. God hyggelig. Som jeg sagde til Jax, det er her, hvor man virkelig finder ud af, hvad en skivpæk kan. Stark. Det giver jo pompertræning. Ben på en fredag. Jeg skal godt lige gå op og svinge slangerne på en klub bagefter. Og så lige benene op på bordet. Langsomt kontrolleret her. Work that booty. For satan.
Hvordan føles det? Altså, den syrer til den der. Jeg ved så ikke, om fordi, når jeg plejer at lave den normalt, jeg ikke lige kommer helt op på tær. Okay, boysene på en fredag aften. Vi laver Vi er i køkkenet og leger med pulver. Det er fandme barndom, det her. Det er fordi, jeg har set på TikTok, at hvis man blander proteinpulver med meget lidt vand, og så bare skøjter det rundt, så bliver der sådan noget med sådan noget tyk creme noget. Så smider jeg lige en lille klat skyr i, så bliver det lidt for tyndt. Men det vi nu har fået en idé til, fordi vi har fået sådan noget rigtig stærk chokoladecreme sovsagtig noget, det er, at dengang jeg var child, så var det, man tog smeltet chokolade, og så dyppede man bananer ned i, og puttede den i fryseren. Så nu vil vi tage noget banan og dyppe det her i, og så lægge det i sådan en bakke der, og smide den i fryseren, og så ser om man ikke har den vildeste banan-chokoladesnack i morgen tidlig. Det bliver spændende. Efter, om det kan ja, altså. Og være klokken 1 om natten, og folk de er i byen og sådan noget nu, men altså, vi er i gang med at lave de helt store videnskabsprojekter lige nu, det er helt sikkert. Godt, der er vildt at kun gå 2 minutter, og vi har fået endnu en genial idé. Det er, nu har vi den her tykke konsistens, og det ligner sådan noget guacamole-agtigt, det er bare sådan brunt, du ved. Jeg bliver nødt til at smage på det igen, men det er f***ing godt. Men så lige køre en omgang bananer, så bare lige sådan, at man skal bare være ligesom Nutella eller sådan noget der. Det kan. Det spiller super lige. Og du ved, det eneste problem der er med den her tykke konsistens, fordi du, altså det her det er 30-40 gram protein, du kunne snilt æde sådan en f***ing klump her. Tre skifugle, så har du flækket. Så har du flækket det der, men du ved, det bliver sådan, det bliver meget sødt og sådan lidt tykt og meget tørt også. Jeg tror faktisk, det ville være nice nok, hvis du laver havregrød, så bare smed det ovenpå som sådan glasur. Ja, det kan man godt. Ja, så længe du ikke blander sig for meget med havregrød. Så banan ovenpå. Det er fandme, så bliver det jo sådan kageagtigt. Det er sat med en genistreg, vi er ude at lave her, mand. Lige have en til her. Ja, jeg synes, at lige smager igen. Den er så farlig. Godmorgen, røv. Nu er det sandheds time. Kan bananerne spises? Jeg er bare lidt bange for, at man bare får sådan en frosten banan. Dem må vi have puttet skyr i. Dem kan man sådan godt få fra hinanden, men det er jo også fordi, de er blevet så tynde i konsistensen. Men jeg er bange for, at den er bare... Skål. Så var det et bullshit, det her. Okay, hvis jeg bider til, så flækker jeg mine tænder. Fuldstændig. Men det smager sådan noget chokoladebanan. Så godt, man ikke skal have så mange timer igen. Ja, det skulle nok kun max have haft 2. Den skal ikke gøres frossen, tror jeg. Ej, vi må lige vente til de der, de kan spises engang. Jeg ved mig. Og bananer. Det er en helt dyr mormad her. En helt dyr. Og kalkun bacon. Og f***ing håndværker. Fem med dem. Fem med Champions Breakfast, mand. Det hedder kalkun bacon. Man rører ikke. Leverpostej, det synes jeg var sådan fedt fat i en på den grønne slagter. Sådan noget filadelfia light. Så det er da lige spændende nok at se, om det kan noget. Leverpostejen, den er også meget god. Den fejler sgu ikke noget. Altså ikke kun for, hvor lidt kalorier. Nej. Man. Det er nogle dage op i gym. Pulle, vi kører. Vi kører fuld fokus. Vi har lige en flyer, så vi har et skulderøvelse. Men det er op og fokus på pulle. Helt op at have Jacks Airline. Hvor skal vi hen i dag? Ja. Marbella. Lad os. Lige præcis langsomt op der, ja tak. Kan det mærkes? Kæft mand, der er god kontakt i ryggen der. Man skal bare lige sørge for, at man skal ikke få for meget ud. Man skal lige sætte man... med albuen der. Ja, lige sådan, som om sådan skulderbladene lige får lov til lige at køre den anden vej også lige bagved. Og jo mere du kan være i 90 grader her, jo mere ryg rammer du også. Ja. Det er fandme op at flyve, mand. Det er bare hele ryggen, der dækker. Den er sindssygt, den her. Det er fandme... Vi kan flyve til Marbella her. Man skal ikke sove på smittemaskinen, det skal man fandme ikke. Den er undervurderet. Don't sleep on it. Og langsomt ventileret. Brystet fremme der, ja tak. Så der skal lige med at holde den nede i en sekund her, sikkert, ikke? Jo. Og langsomt tilbage der. Det er fandme... Noget musik. Det var godt nok et skift på en sang. Når festen er slut. Ja, så er det hjemme. Jeg skal bare en cola nu, og så en pizza. Lækkerier. Fej for helvede. Så tid til nu curls. Den er altså godt lol, den øvelse her. Og så hold sekund i toppen der. Langsomt ned. Så lige få et bicep flex her. For fanden. Det er fandme meget nervøs, det der. Man, jeg skal sidde ned hele aften, det er sikkert. Så er det fandme tid til en omgang hammer curls. Done, John. Jeg skal så ikke drikke, fordi jeg har valgt at køre herind. Jeg tilbudt godt nok, at jeg er blevet tilbudt at få kørt bilen hjem. Jeg tænkte, vi har festivalsæson. Jeg skal lige slappe af. Jeg skal ikke ind i suppen. Men jeg ved ikke, han er jo hverdagsmand, så han har fuldtidsarbejde, så han skal være styr hver weekend. Ja, det er sådan, det fungerer, er det ikke det? Jo. Jo. Ved jeg, I har ikke et arbejde. Jeg har ikke et arbejde. Nej. Det var det
for den weekend her og den blok her. Jeg kommer hjem klokken 6 om morgenen. Tak fordi du så med. Det var en fornøjelse at have jer med på den her weekend her. Nice at lige at få en weekend hjemmefra. Og så, jeg håber, jeg nød vloggen. Vi kan godt tænke mere af de her slags lidt mere chillere videoer, hvor der ikke er lige så meget fart på dig. Lidt mere hverdag i det måske. Jamen, se endelig til. Så kan jeg også godt mærke, at I skal bede om en f***ing house tour snart. Lejlighedstour. Smid like, hvis I godt vil se den snart. Ses.